Det lyder sejlmål. Hvad er det der? Ja, det er bare min skurv. Det er bare min Det er det, du kan så. Du kan lige proppe en påhængsmotor i den, og så må du slå dig, så ikke du den bare bagpå. Og der er mange, der har spurgt mig, hvor har du købt den? Den har jeg bare købt i Netto for 20 kroner. Har hun det? Ja. Prøv at sige, hvis man går forbi sådan en stor kurve, så sidst går alle andre forbi den. Det synes jeg er en stor opstand, så du tænker på det brand. Ja. Det er da næsten større end bordet. No shit, den er her, griner. Hallo, Amanda, du skal prøve at se, om du kan ligge i den. Der kan være en helt så verdensund i den taske, Det altså. kan være sådan, det kan være Hun sådan. sagde, jamen jeg kan lægge en baby i den. Ja, der går nok ikke sådan 4 baby i den eller sådan. Man garanterer ikke på, hvor godt de har, så de kommer ud. Gå ind og se den. Okay, det er godt. Jeg kan lige sådan lidt tættere på den. Ej, tante. Jeg var det sindssygt.